pakket ind, Niklas Bender. Der kom nemlig en god bold fra Christian Eriksen. Kan få en mere. Ja, så vi er den ganske udmærket, og han ved, han har et godt våben inden foran. Ja, der er straffespark. Ja, det er der. Den er inden for feltet, ikke? Og det er det, han peger på. Jo, den er god nok. Ja, ja. Det er selvfølgelig dumt lavet af den tyrkiske bak, men lad os lige prøve at se her. Bender tæt på kommer op. Og så kommer Bøjlesen foran nummer 24. Og der bliver der sparket på ham, og han er inden for straffesparkfeltet, så ja, straffesparket. Han kan ikke gøre andet, siger han, end at fløjt for straffespark. Nå, nu er der en lille venskabelig dialog mellem Niklas Bender og Daniel Akker. Åh ja. Akker, som aldrig nogensinde har brændt et straffespark for Danmark, og Niklas Bender, som scorede på straffespark senest Danmark mødte Tyrkiet i en 1-1-kamp i Istanbul. Bender ved kernspark, ja. Han gestikulerer ud mod bænken. Slår ud mod med armene. Akker er ligeglad. Det tror jeg også. De bliver ved. Ja, ja. Og så får han ikke et venskabeligt klap i rumpen. Ja, folket vil have Bender. Ja. Nej, det er måske lidt tosset situation i virkeligheden. Det er gærligt. Det er fint nok, ja, synes jeg. Ja. Syv mål på straffe på syv spark. Ja, det er da specielt at skulle sparke straffespark, mens publikum råber på en af dine medspillere. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Og bliver buet af tyrkerne i den anden ende. Men må det ikke, hvis han bare sætter den her. Og han plejer at være kold på straffe. Senest mod Sverige, altså. Afgjorde kampen i 1-0. Sejren der i foråret. Daniel Akker. Stille og roligt. Han har det her med at sende målmanden til den forkerte side. Og så tror jeg, at der er meget god glæde over det her. 1-0 til Danmark. Målscorer Daniel Akker. Ja, det er fair nok. Han har en straffesparksskytte. Og når han aldrig brænder, så skal han bare blive ved med at sparke. 8. straffesparksscoring for Danmark er Daniel Akker. Stensikkert. Og god stemning på stadion i Odense. Bender, han gik sådan lige lidt for sig selv, efter at der var scoret. Ja, okay, så de er også gode venner fra det engelske. Så ja, ja. Der er lidt at slutte over bagefter. Ja. Knudsen. Spørgsmålet er, om de bare skal styre det frem nu, eller lige få lidt ro på og hvile lidt med bolden. Ja, der kom svaret. Oha. Kjeldberg, så meget skal man ikke hvile. Yilmaz. Shahan kommer. Glimrende tur, han tager godt træk og prikker den i nettet. Ja, det taber Kjeldberg den op midt på banen, og så går det altså rigtig, rigtig hurtigt i den her omstilling. Og det er det, de har jagtet her i begyndelsen af anden halvleg, og det får de udbytte af her allerede efter de her godt 9 minutter der. Ja, der kommer boldtabet, og det træk, som han laver, Shahan, det er altså simpelthen genialt. Den der tager den lige med det samme og får drejet Jan Andreasen fuldstændig rundt. Der tager han allerede, støder den forbi Jan Andreasen. Og det er jo en spiller, Shahan her, som normalt står i skyggen af Arda Turan, emner de sådan større tyrkiske stjerner. Nu får han lige en chance for at briljere, og det gør han jo meget godt. Spiller for Beşiktaş. Og så er der tyrkiske fans på banen og juble sammen med deres spillere. Gratulanter med tyrkiske flag. Ja, det er altså jo et tosset boldtab. Jeg ved heller ikke, om Kvist nødvendigvis skal spille den der bold til Kalmberg. Kalmberg forventer den helt tydeligt, ikke? Ja. Ja, skal det være Mordini eller Kusk, eller hvad hedder det, Tjøne? Tjøne har gjort det ganske udmærket. Udefra, den brager altså ind, og så får vi altså en tyrkisk scoring at gå hjem på. Indskiftet Tufan, der kommer ind og spiller sin blok 4 landskamp, 19-årige Bursaspor spiller. Og jeg skal love for, at han får revet den der ind. Jeg kan lige se, om den lige nøjagtigt bliver ramt af en af danskerne. Og snyder Michael, så han ikke kan komme helt ud til den. Men prøv lige at se her. Ja, fremragende scoring. Der er ingen ved ham. Ja, det ser ud som om, den lige ændrer retning. Tror du det? Ja, jeg ved det ikke. Det er William Kvist, der går ned der. Ja, det gør den. Ja, for søren der. Ja. Og der kan han ikke gøre noget overhovedet derinde i kassen. Men prøv at se her. Han står ude i
i området foran strafbarfeltet fuldstændig uden, ja, ikke opdækning, men uden opmærksomhed overhovedet. Ja, det danske landshold er trykket langt tilbage på banen i situationen der. Ja, det ser flot ud, men det er jo reelt et heldigt mål, men de tæller også, og det tyrkerne har gjort mest for at vinde.